Sommeren står for døren, og det betyder igen i år Odense Sommerrevy. Og ligesom sidste år foregår Odense Sommerrevy på Engen ved Fruens Bøge. Og alle de medvirkende er klar til at give publikum endnu en oplevelse. Der er et nummer, jeg ser meget frem til, og det er et Donald Trump-nummer. Jeg glæder mig meget til at kunne lave min parodi på Gulddreng. Selvfed og også selvironisk. Så har jeg også en skøn duet med Lars. Og så har jeg en monolog som en meget livstræt teenage-pige. Der er mange af de her numre i revyen, jeg glæder mig til at fremføre på publikum. For at se, om det, der er ideen og meningen med nummeret, om man kan få det til at fungere og lykkes. Der er jo nogle numre, som vi synes er rigtig sjove nu, men det er ikke nødvendigvis dem, som publikum kommer til at elske allermest. Og det er jo som regel det nummer, hvor man får det bedste samspil med publikum, som man kommer til at glæde sig mest til. Med sommerrevyen markerer Odense endnu en gang viljen til at sætte de kulturelle tilbud i højsædet. Der bliver liv og glade dag her på Engen. Der bliver noget, at fynboerne og odenseanerne kan glæde sig til at komme ud og klasse sig lidt på lårene og have en rigtig god og hyggelig aften. Erhvervslivet står sammen og støtter Odense Sommerrevy, fordi det er en vent, vi gerne vil have i byen, fordi vi synes, den skaber værdi. Så er det jo fedt, at man kan mærke det her sammenhold omkring i byen, så man kan sige, det er næsten halv vundet, inden vi går i gang. Vi har gjort nogle ting anderledes, ganske lidt vil jeg sige, fordi vi var faktisk meget glade for setup'et, og det var publikum også. Så rammerne er stort set det samme. Vi har et lidt større picnic-telt med plads til 300 mennesker, fordi der har været rigtig god efterspørgsel på det, og vi vil rigtig gerne kunne tage nogle lidt større selskaber ind. Altså, jeg glæder mig max til at komme i gang. Jeg er som en ko, der skal ud på græs. Jeg glæder mig helt vildt til, at hele Fyn kommer væltende ind i revyen. For at se blandt andet mig. Jeg glæder mig rigtig meget til at skulle ud og opleve sommerrevyen og opleve, hvordan det bliver. Premieren på Odense Sommerrevy er torsdag den 11. maj.